starter med at tage 20 ml eddike. Så tilsætter vi 5 gram natron, og det bliver så omdannet til CO2. Derefter transporterer vi det over i et kolbeglas og sætter en prop på. Og så tager vi et rent kolbeglas og sætter bare prop på, for så får vi O2. Og derefter så sætter vi det ind under en varm lampe. CO2, den startede på 21 grader, og den endede med at blive 31 grader. Og O2'en, den hvor der kun er luft, den startede også på 21 grader, det er cirka stuetemperatur, og endede med at blive 26 grader. Ja, kuldioxid, eller bedre kendt som CO2, kommer først og fremmest fra afbrænding af fossile brændstoffer, altså kul, olie og naturgas. Og den bruger vi til opvarmning af huse og elproduktion eller biler. Men også rydning og afbrænding af skove er også en stor årsag til den øgede kuldioxidsmængde i atmosfæren, fordi at planterne og træerne de absorberer alt CO2'en, og planterne de laver ilten ud af det. Og det kan jo også føre en masse konsekvenser med sig, at alle skovene så bliver fældet. Hvor det hjælper jo til, at der bliver både varmere, og så vil alt isen komme til at smelte på polerne, og der vil blive mange flere og større naturkatastrofer tæt ind på livet, og der vil blive mere ekstremt vejr, såsom tornadoer, flere oversvømmelser, tsunamier, og en masse af dem, og vejret vil blive meget farligere, og det vil blive sværere for os at kunne for eksempel dyrke, på grund af at vi får flere tørkeperioder, hvor at vi ikke vil kunne dyrke noget, på grund af at der aldrig vil komme regn. Og i sommer, der er også nogle steder, hvor at der vil komme mere vand, og der simpelthen vil blive større oversvømmelser. Og det vil så som være i regnskovene, der vil blive mere fugtigt, og i ørkenerne, der vil der blive tørre, og det vil jo skabe store konsekvenser for dyrelivet, for eksempel i ørkener og skove og sådan ting. Så det er noget af det, vi vil komme ind på i vores fremlæggelse på mandag.